Noget, jeg synes, der er irriterende, det er, at når man for eksempel går ind på et pissoir og skal tisse der, så river man lige banditten frem, og så står man der og strænder. Og så de folk, der står ved siden af en også og strænder, de kan se ens tissemand. Det synes jeg er sindssygt. Sådan nervepirrende på en eller anden måde. Så altså, jeg havde tænkt over, at man måske kunne lave et pissoir, et toilet, et pissoir, og så et toilet, og så, ja, så videre der. Så er det færdigt med, at folk de kan stå og kigge på ens tissemand. Så ja, det synes jeg er pænt irriterende, og det ser jeg gerne ændret snarest muligt.